sygeplejerske. Nej. Er du Vanessa Skibakovic? Ja, det er jeg. Må jeg lige høre dit CPR-nummer? 12 11 93 1994. Ja. Nu skal du høre, Vanessa, vi har snakket med lægerne, og vi lægger en venfront på dig, så du kan få medicin direkte ind i din blodår i dag, så du får det bedre hurtigt. Oh, nej, jeg er ikke så glad for nålen. Nej, men nålen er ikke ret stor. Jeg skal nok gøre det hurtigt, så du vil næsten ikke kunne mærke det. Okay? Det er i orden. Så jeg går lige ud og finder tingene frem, og så får vi det lige gjort. Ja. Ja. Okay. Så Vanessa, så kommer min kollega lige ind med spritten og nålen, ikke også? Og så får vi det lige hurtigt overstået. Og jeg kan se, at din blodår i hænderne, de ser rigtig fine ud. Så det skal vi nok forklare, ikke? Det lyder godt. Ja. Så finder vi lige nålen frem, ikke også? Er du utilpas? Så går vi da lige op og sidde. Velkommen til alveolen med sit kapillærnet. Ved hyperventilation ventilerer alveolerne mere, end det kroppen har brug for. Ved hyperventilation bliver blodets iltoptagelse og kuldioxidudskillelse for stor, og derfor falder kuldioxidkoncentrationen i blodet. Dette forstyrrer syrebalancen, da der omdannes for meget H+ og hydrogenkarbonat til CO, altså kulilte. Da man kommer i underskud af H+, det vil sige, at pH'en stiger, kan der opstå en respiratorisk baseose, det vil sige baseforgiftning. I Vanessas tilfælde udløses hyperventilationen af angsten for nålen, og sygeplejersken får hende hurtigt op at sidde i Fowlers sidestilling, da det kan hjælpe hende til at respirere bedre. Posen, som hun bruger til at gøre, at hun genindånder den høje mængde CO2, hun udånder, og koncentrationen af CO2 i alveolerne stiger, og ligeledes pH'en. Kapillærnet. Ved hyperventilation er der for lidt udskiftning af luft i alveolerne. Hyperventilation er en tilstand med for lille alveolær ventilation i forhold til, hvad kroppen den har brug for. Iltkoncentrationen bliver for lav, mens koldioxidkoncentrationen bliver for høj i alveolerne. Der bliver dannet mælkesyre i musklerne, grundet dannelse af energi uden ilt i cellerne, og blodets indhold af H+ stiger på grund af forøget mælkesyre og CO2-indhold. Derfor falder blodets pH-værdi, og der kan opstå en syreforgiftning, altså en respiratorisk acidose. I Vanessas tilfælde skyldes det en mangelfuld lungefunktion. Ved respiratorisk acidose ses ofte cyanose, især på læber og negle, og man kan tydeligt se dette på Vanessas læber, at der er tegn på acidose.